Goddag alle sammen, og velkommen tilbage. Nu er der gået et stykke tid, hvor jeg ikke har lagt nogen op. Og igen, som jeg sagde i nogle af de andre videoer, det bliver lige let, når det er sommer, og bum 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 og det hele. Men lige snart jeg falder for nogen, jeg synes, der er noget værre, jamen, så lægger jeg dem op. Så jeg har rykket rundt i mit hus, så derfor står det en anelse anderledes, som I kan se. Så det hele står meget altså længere væk nu, så jeg skal lige prøve at lure, hvordan der vil ledes. Så det bliver så mit første video, efter jeg rykker op. Så jeg håber alligevel, I vil se dem og se med. Den her gang, der skal vi tilbage til Disney Pixar med biler. Der kommer en ny en, der hedder Cars on the Road. Biler på vejen. Og lad os lige se den sammen, og så lad os snakke om det mens, som vi plejer at gøre. Så se med her. Jeg har ikke nogen chance, hvis vi er nogen, så er jeg bare væk. Bum! Og vi er åbenbart tilbage til Kølerkildekøbing, som det nu hedder, og som I kan se der. Meget spændende faktisk. Så er der lige igen der. Okay, bare gas. Og alle er der, kan jeg se. Super fedt. My sister twin. Wait a minute. You have a sister? Whoa! That was a mind, man. It must be ages since you've seen her. What if I go with you? Really? Let's make it a road trip. There's thousands of things to see. Just the tiniest little taste of death. I heard. Oh, dear mother. I'm guessing this is the beginning of something great. You got that right. Altså okay, vi får at se nogle helt andre ting i den her, i forhold til alle de andre filmbiler, film der. Så det synes jeg egentlig er meget fedt. Mess with perfection. Yeah, I didn't see. I spawned in my lawn. Didn't claim any kitty cars. Points for pageantry. This is not what I expected. That's all. All the bumps along the road. That's what makes life worth living. What? Og så er der spøgelsesbiler med os her. Hold nu op, mand. Hvor de bare kan. Og nu kommer solen frem, kan jeg se. Nå. Cars on the road. Okay, holy shit, det der. Okay, den er faktisk rimelig spændt på, fordi lad os lige snakke om naturen. Nu er det der road trip, som han snakkede om. Og to sekunder af bilen, så går noget med det der lys der. Det beklager jeg meget. Se jer, det beklager jeg rigtig meget det her, men det var da godt nok irriterende. Sådan der. Ja, det er en lille smule. Ja, okay, lige smule godt. Men okay, roadtrip. Vi får se meget mere af naturen i den her film her. Vi får se Bumle, som åbenbart har en tvillingesøster, som vi ikke anede noget som helst om. Så det synes jeg er virkelig, virkelig spændende, at vi kommer ind i det her. Og igen, det de kommer ud fra, nu kan jeg se, at der er noget sådan noget a la arena war med biler, hvor de crasher ind i hinanden og skal prøve at og ligesom at bare smadre hinanden for sindssygt. Det er jo sådan noget, de kommer ind. Det er som om, det er en helt anden kult, de kommer ind i. Og det synes jeg er mega spændende. Fordi, hvem ved ikke, hvad der så sker? Altså virkelig. Og når de tager på roadtrip sammen, så kan alt ske. Både gode og dårlige ting. Det ved vi. Men jeg synes, vi ser mange ting gå igen her i den her.
Vi ser kølekildekøbing, hvilket jeg synes er fedt, at de har taget det med i filmen igen. Fordi det kunne jeg godt savne lidt, at de gik sådan lidt væk fra det, men så er de så taget med igen, og synes jeg er vildt nice. De har de samme skuespillere med. De har dog ikke Hudson Hornet, fordi der var noget med, han døde, eller der var et eller andet, han ikke spillede med i den sidste. Men det er jo, hvad det er. Men så har vi dem alle sammen med. Det er fedt, fordi dem savner man. De er jo en del af bilers verden jo. Det er jo det, køllekildekøben består af. Det er jo personerne, eller bilerne. Og så er jeg meget, meget spændt på det, hvis vi lige kommer tilbage til det med spøgelserne. Hvad sker der lige for det? Altså, det er jo som... Altså, vi så billederne på væggen, og så kommer alle spøgelserne bare ud. Altså, det er jo selvfølgelig dem, der er døde og sådan noget. Og der er jeg lidt spændt, for hvis Hudson Hornet er død, hvis han så også bliver til liv igen, altså, så kan de jo... Ja, det er sådan helt... Men utrolig fed film. Der mangler ikke noget der overhovedet ikke. Vi har humoren, som Bumley igen altid har. Og McQueen har også den humor der. Og det kan måske godt være lidt tung, den humor der, men den er, som den er, og det er helt fint. Det kan vi rigtig, rigtig godt lide. Men ellers så synes jeg, at alt i alt, hvis jeg skulle rate den der Cars on the Road, jamen så rater jeg den helt sikkert til en 10'er. Det gør jeg, fordi jamen, du bliver aldrig skuffet over den der. Så det synes jeg er mega nice. Men igen, hvis ikke har set traileren, så hop ind og se den, fordi den er simpelthen så meget værd at se. Så hiv jeres kone og kærester eller andet med og se den i biografen. Nu ved jeg ikke lige, hvornår den kommer i biografen, men hvis den kommer, jamen så tag ind og se den, fordi den er garanteret helt vildt meget værd at se. Med nye biler og monster trucks og alle mulige nye ting, vi skal forholde os til. Så jeg tror bare, det bliver en vildt stor succes. Men ja, det var nok lige, hvad jeg havde omkring Cars on the Road, biler på vejen. Men igen, der kommer nogle flere ind, så hold øje. Jeg har lige fundet nogle flere, og dem skal vi også lage den. Så indtil da, så hold øje min kanal, der kommer flere, og så må jeg have det godt så længe, til vi ses igen. Farvel.